Jeg har glædet mig til den her mission, lige siden jeg landede fra min sidste mission den 12. september 2015. Det er noget, jeg har set frem til at arbejde hen imod lige siden da, så jeg glæder mig utrolig meget til at komme afsted igen op til den internationale rumstation, fordi det er et helt unikt laboratorium, hvor vi kan lave alt muligt forskellig forskning og teknologiudvikling, og det er bare sindssygt spændende at få lov til at være deroppe. Altså, jeg er jo bare utrolig spændt på at komme afsted igen. Min første mission tilbage i 2015, det var jo en 10-dages mission. Den var kort. Der skete så mange ting. Jeg havde så travlt, at det næsten var overstået, inden den var gået i gang. Sådan følte jeg det selv. Nu skal jeg på en 6-måneders mission til rumstationen. Det bliver sindssygt spændende at få lov til at være deroppe i længere tid. Og virkelig mærke og lære, hvordan man bor og arbejder i vægtløs tilstand. Jeg ved endnu ikke, hvilke projekter jeg kommer til at arbejde med. Det er jo en lang proces, hvor alle de forskellige forslag, vi modtager, skal gennemgås, og så skal eksperimenterne udvikles, og så skal de selvfølgelig sendes afsted. Og der er jo selvfølgelig også et tidspres, fordi jeg skal afsted her inden for halvandet års tid, så det kræver selvfølgelig også, at eksperimenterne er klar til, når jeg er deroppe. Men nu nævner du Thor, og det var jo utrolig spændende. Og jeg, som alle andre astronauter, elsker at sidde ved vinduet og kigge på jorden og tage billeder. Så jeg håber da også, at jeg vil kunne tage nogle flere billeder af lynene, som jeg gjorde under min sidste mission. Om det så er del af et formelt eksperiment, eller om det er bare noget, jeg laver i min fritid, det vil jeg i hvert fald sørge for, eller prøve at gøre, fordi det er rigtig, rigtig spændende at se og filme nogle af de her lyn. Sidste mission, der foregik opsendelsen med Soyuz fra Kazakhstan, også landingen. Denne gang bliver det med SpaceX Dragon rumskibet, og jeg skal sendes op fra Kennedy Space Center i Florida, så det bliver også en helt ny oplevelse. Derudover så skal jeg også være pilot på Dragon rumskibet, og det er jo enormt spændende. Det er første gang, at NASA tillader en ikke-amerikansk astronaut at være pilot ombord på et af deres rumskibe, så det glæder jeg mig utrolig meget til, og det er også en kæmpe ære at få lov til det. Og så også giver det mig mulighed for virkelig at dykke ned i det rumskib og lære det at kende på samme måde, som jeg lærte om Soyuz. Så det bliver også utrolig spændende. Som alle rumskiber og flyvemaskiner også, for den sags skyld, så har man en kaptajn og en pilot eller en første officer, der sammen styrer rumskibet. Nu er rumskibet meget automatisk, så størstedelen af vores arbejde, hvis alt går vel, det er bare at overvåge systemerne. Men vi er klar til at overtage styringen manuelt, hvis der skulle være brug for det. Så jeg kommer til at arbejde utroligt tæt sammen med NASA-astronauten, så skal fungere som kaptajn, og så i samarbejde, så skal vi så styre rumskibet. Der kommer masser af nye opgaver i forbindelse med, at det er en 6-måneders mission. Sidste mission var jeg fuldt fokuseret på forskning og teknologiudvikling, og det er jo selvfølgelig også hovedformålet med min næste mission. Men fordi jeg skal være deroppe i så lang tid, så skal jeg også deltage i alt det vedligeholdelses- og reparationsarbejde, som der nu opstår, når ting går i stykker på en så kompleks maskine, som rumstationen er. Derudover så skal jeg også forberede mig på at kunne gå på rumvandring og kunne styre den 17 meter lange robotarm, som vi har deroppe, fordi vi skal være klar til alt. Jeg ved endnu ikke, om der bliver mulighed for at komme på rumvandring. Jeg kunne utrolig godt tænke mig det, men alligevel skal jeg være klar, for det kan være, der kommer en, og der kan jo selvfølgelig også være, at der er noget, der går i stykker, og vi så bliver nødt til at tage på rumvandring for at reparere det. Så der kommer en masse nye opgaver, som jeg også skal være forberedt på, ud over forskningen og teknologiudviklingen. Altså, Danmark er utrolig dygtig, når det kommer til rumfart og udvikling af rumteknologi. Det er en industri, der passer utrolig godt til et land som Danmark, hvor vi har højt uddannede, dygtige folk. Fordi rumfart handler ikke om masseproducerede komponenter, men specielt byggede højteknologiske komponenter. Det er vores styrke. Derfor håber jeg også, at vi kan blive endnu mere involveret i rumfart, end vi er i dag. Fordi det vil være til enorm gavn for samfundet og økonomien. Rumfart er en industri, der er i enorm udvikling. Euroconsult regner med, at frem til 2030, så vil industrien vokse med 70%.
Og det kommer til at blive en endnu vigtigere del af vores samfund i fremtiden, end det er i dag. Allerede i dag så ser vi, at rumfart og rumteknologi er blevet en del af vores infrastruktur, for eksempel gennem satellitkommunikation, satellitnavigation og så også jordobservationssatellitter, der leverer data, som vi kan bruge næsten i real time til at overvåge miljøet, til at hjælpe for eksempel landmænd til at blive mere effektive i deres landbrug. Så rollen af rumfart vil vokse i fremtiden, og derfor håber jeg så også, at Danmark vil være en del af det, fordi det vil være en utrolig vigtig nøgleindustri og teknologi i fremtiden. Fremtiden er utrolig spændende. Ikke alene taler vi jo om, at rumfart og rumteknologi vil spille en større rolle her i jorden i form af kommunikation, navigation, jordobservation osv., men vi vil også begynder at bevæge os længere ud i rummet. Arbejdet ombord på den internationale rumstation fortsætter, i hvert fald de næste 10 år eller sådan noget lignende. Men allerede nu er vi jo gået i gang med at udvikle de raketter og rumskib, som skal tage os til månen. Inden for de næste 3, 4, 5 år vil vi forhåbentlig se astronauter tilbage på månen. Det synes jeg er sindssygt spændende. Allerede i dag, der står jo den her store amerikanske SLS-raket, i Florida, parat til at blive sendt på en testmission, en ubemandet testmission til månen. Og der er jo selvfølgelig også Orion-rumskibet med det europæiske udviklet og bygget servicemodul. Så vi i Europa er en integreret del af månemissionerne, og vi håber og arbejder også hårdt på at få en europæer på månen her i løbet af 2020'erne. Og det synes jeg er sindssygt spændende, at vi i Europa også deltager i den videre udforskning af rummet. Og så kan man sige, at på baggrund af den erfaring, vi får fra månemissionerne, så regner jeg stærkt med, at vi i løbet af 2030'erne eller deromkring vil begynde at sende de første astronauter til Mars også. Så vi går en sindssygt spændende fremtid i møde. Rumforskning og rumfart er jo en opdagelsesrejse, både fysisk, men også mentalt. Altså, vi rejser jo ud for at opdage universet og solsystemet og rummet omkring os. Samtidig så laver vi jo naturvidenskabelig forskning, og det er jo også en måde at gå på opdagelse i vores verden på, og udvide horisonten og tilegne os mere viden og mere forståelse om den verden, vi er en del af. Så det er bare sindssygt spændende at være ombord på rumstationen. Hvad tænker man på, når man sidder og kigger ud af vinduet på rumstationen? Altså, der er så mange tanker. Altså, når man kigger på jorden, så kan man jo ikke undgå at blive overvældet over, hvor smuk jorden er. Altså, jorden er utrolig unik. Der er ikke noget, man kan ikke se noget andet, der på nogen måde minder om jorden. Man bliver meget hurtigt klar over, at det er vores fælles verden, som vi skal passe på. Der er ikke nogen redningsbåd, hvis det skulle gå galt her på jorden. Vi bliver simpelthen nødt til at passe på vores planet, fordi det er vores hjem. Samtidig, når jeg så kigger ud på stjernehimlen og ser de her milliarder af stjerner, som man kan se fra rumstationen, jamen så begynder min fantasi at få frit spil, fordi lige pludselig så begynder jeg at tænke på, hvad er der derude? Ikke? Altså, der må jo være noget spændende, der må være et eller andet derude, fordi når noget er så stort som universet er, næsten uendeligt stort, så giver det jo også mulighed for alle mulige spændende ting. Og vi er først lige gået i gang med at udforske rummet, så altså, der venter også utrolig mange spændende ting i fremtiden, det er jeg helt sikker på.